Valtar, få lige Valtar op med et. Vi skal lige spørge Fulderækken. Lad os lige få en sjøl lå for dig. Nej, ja, lad os lige spørge Fulderækken. Spørg Fuld. Okay. Og jeg har spørgsmål for Fulderækken. Okay. Hej og velkommen. Kom nu med et. Ja. Hej og velkommen til Spørg Fulderækken. I dag har vi et spørgsmål fra en ny seer. Kan vi få spørgsmål? Hvor mange gange kan du sige tjolelo i træk? Tjolelo. Ej, lad os lige hjemme op, dreng. Ej, lad os lige lade det. Gå med benet. Op med vandet. Han har det fint, dreng. Han har det fint. Tro mig, han har det fint. Han vågner om 10 minutter og siger tjolelo. Få mig op. Kom så, Valtar. Få mig op, dreng. Ja, op med den stive skider, ikke? Valter, kom nu op. Valtar. Jeg holder en tale. Jeg holder hagen. Løft ham. Nej, bare roligt. Nej, lad os tage et profile-pic nu. Ja, profile-pic lige nu. Okay, profile